bestyrelsen skal føle det rigtigt i maven. Og det gjorde vi med det samme, da de her navne kom på bordet. Polkaværnernes legat 2007 går til dig, Tina Dickow. Vores anden legatmodtager har en stemme, der har givet genlyd over hele verden i mere end 4 årtier. Polkaværnernes legat 2007 går til Anisette. Jamen, jeg ryster lidt endnu. Og det er jo meget, meget smukt, altså. Og jeg er så glad for det lige her, hvor alle træerne står rundt om mig, som jeg elsker så højt. Og som har været rammen om de mest fantastiske koncerter, Savage Rose har lavet. Det er en stor og glad, overvældende dag i dag. Jeg ved ikke, om jeg skal sige et par bevingede ord. Jo, du skal først lige have cirken. Det var bare så rigtigt. Og skønt, at man som kvinde kan give det til to så stærke, selvstændige mennesker, der bare tager skæbnen i egen hånd.